Det lige igennem. Jeg tager ikke vi kigger Peter bort her. Nå! Han har mechanicsen af en gud ham her. Død! Dyr her. Ej, han er lort 100. Shit, snor af med ham. Det var lige det mis. Kunne jeg sagtens. Død. Pressure på height. 100 død. Get out. Der er en, der kommer fester på mig. På lige at lægge ud. Nej, jeg skal reload min af, jeg lige har free kill. Ja, det var... Fuck. Jeg har 0 matcher, så jeg holder mig ude i zonen. No! Jeg fik en anden plads, Men Bajsten, der løber og gemmer sig for mig, skal jeg pushe noget. Altså hver gang jeg kigger hen mod ham, så flygter han igen. Jeg har kun fisser med some heals. Ja, man kan gøre noget. Please pump. Please good pump. Full out. Nej, 60 hvid. Hvis jeg ikke får ham her. Endnu en crash pad, bro. Ud. Hvorfor skal den her revolver så lidt endnu? Prøv at vente, jeg skulle lige tage den her. Okay. Der kan man spawner altid med. Ej, jeg fik lige refresh stadig. 5. Nej! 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 Nej, han får våbnet. Jeg ved ikke. Ja, jeg døde overspawn. Hvis jeg var bare kommet lidt længere ind i det, så havde jeg også... Det er top 300 eller hvad? Så havde jeg, det havde også gjort, hvis jeg ikke havde choket det der game. Jamen, det er top 300. Nej! Og hvor mange point har han? Vent, spil pokker! Man kunne ikke... Nej, jeg dør til en glitch. Hvad fuck sker der? Jeg har ramt ham med 90 hvid. 108 lige nu, men jeg kan godt have mere end en hovis. 124. Det skal være et kill det her. Jeg har lige været dødt til de der fugle der spawner rundt omkring. Fugle! Bare Ja, med til en fugle. Nå, der kommer bare en helt her, eller hvad? Jeg har skåret. Den skåret. 3. Du skal ikke mod 3 måske ikke mod 3 division, tror jeg. Jo, 2 af dem var straffe jo. Efter. Nej, men så skulle han blive skadet. Nej, jeg dør!
Ja, sid og loot her, sid og loot her, så er du free kill. Så skade mit pump 30. Nej, hvor er det her spil dårligt. Jeg pusher en, jeg skader ham 190. Kommer han 1 mini, så skal jeg ham 33. Men på 3 centimeters afstand, og han er ikke. Det er du bare med til at se fodbold, Mads. Jeg... Det er nu. Jamen, Tottenham scorer nu. Det er også godt. Jeg tager en død. Nu er jeg lige cracket 3 ude på edge. 70 hvid! Et her. Jeg er 17 OP, jeg har 0 heals. 80 wood. Nej! Kun tager 15, bro. Hvad sker der? Nej! Jeg hader det her spil! Det er ikke engang min fejl, det der jo. Med fred, altså. Med det. Jeg skal lige på ind. Nå. Bruh. Jeg kan ikke bevæge mig! Jeg kan ikke bevæge mig! Jeg har ikke... Så er push og kan den lige pludselig bare er forsvundet. Ja tak, jeg fik lige et free kill. Der var 2 der stod og fightede, og så ramte jeg. Skal jeg have et refresh her? Det er ikke sådan noget. Det er så ikke sådan. Så hvis jeg ikke kan være crash af min games, bro, jeg har lidt haft 300 point. Nu er jeg ude af match. 25 hvid liv og 19 shield. Men... Der er ikke engang inde i zonen. Det har du, eller hvad? Prøv lige vand. Nej, jeg er ude af match. Jeg får kun top 21. Alt var bare max hver gang. Nej! 60 hvid. Nej, der var en, der tog killet. Ham 60 hvid.
Jeg fik lige kill i zone. Og han har exotic fish om dagen. Ja tak, Karstoffel! Karstoffel! Hold vent. Chill lige, jeg sidder lige mission til game. Hvid! Nej, top 4, top 4! Og hvor mange point? Point for killet, og sådan 5 point for play.